TV-avisen god aften. Ja, vi har hørt en masse farlige ting. Der er endda kommet sådan en mexikaner, som der er masser af skovbrand i, så har hun brændte sig. Hun ligger så nu på hospitalet, sådan her. Hun ligger en... Ja, okay, jeg ved godt, det er happy birthday. Hun er fødselsdag i dag. Så det skal der nok noget. Men så er der også rigtig mange, som der skyder hinanden. Og det er jo meget farligt. Der er 26 unge, som der skyder hinanden, og det må man jo ikke. Nej. Så og så sover de. Hvorfor?